I en tidligere video der har jeg prøvet at give et eksempel på, hvordan man kunne finde toppunktet for grafen for et angrebspolynom uden at bruge toppunktsformlen, men simpelthen ved hjælp af differentialregning. Og i den her video der vil jeg så prøve at generalisere det eksempel og på den måde lave et bevis for toppunktsformlen ved hjælp af differentialregning. Så nu kigger vi altså på et generelt angrebspolynom. Vi ved, at forskriften for sådan en, det er fx i ax i anden plus bx plus c, hvor a, b og c er konstanter. Og a må ikke være 0 her selvfølgelig. Grafen for sådan nogle angrebspolynomer kaldes parabler, og de kunne for eksempel se ud som den, jeg har vist med blå her, i koordinatsystemet her, og det vi er på jagt efter, det er altså det her specielle punkt, toppunktet, t her, toppunktet, og det der er jo påstanden, det ved vi, at det er toppunktsformlen, siger jo, at første koordinat til toppunktet har værdien minus b over 2a, og anden koordinaten, eller y-koordinaten til toppunktet, er minus d over 4a. Og her er d jo diskriminanten, som beregnes ved hjælp af formen bn minus 4ac. Så det her, det er jo sådan set en påstand, vi jo godt kender fra tidligere. Og ideen er nu, at jeg egentlig godt vil prøve at bevise, at det her det er korrekt, men ved hjælp af differentialregning. Så i lighed med eksemplet, det konkrete taleksempel fra før. Så det vi skal have fat i her, det er, at i toppunktet, der er parabelen vandret, eller sådan mere præcist udtrykt, så har grafen for f, parabelen her, den har en vandret tangent lige i toppunktet. Så det vi skal til at have fat i, det er noget med den afledede funktion. Vi skal altså have interesseret for at løse den her ligning, nemlig f mærke af x lige 0. Fordi det den ligning, den udtrykker, det er jo, findes der x-værdier, hvor grafen for f er vandret, eller mere præcist har en tangenthældning på 0. Det er lige præcis det, man finder ved at løse den her ligning. For f mærke x udtrykker netop hældning på tangenten til grafen for f, så man kan sige hældningen på grafen for f forskellige steder. Og når vi sætter den til at være 0, så finder vi netop steder, hvor tangenthældningen er 0. Og det ved vi jo, det er gældende lige præcis i det punkt her, toppunktet her. Så med andre ord, vi er ved at lede efter den her x-værdi ved at løse ligningen. Jamen, for at kan gøre det, er vi jo nødt til at have den afledede funktion, så vi er nødt til at differentiere f her. Men det er jo heldigvis til at have med at gøre, så hvis man differentierer ax i anden plus bx plus c, så får man ved at følge regnereglerne, at det giver 2 gange a gange x plus b plus 0. Så det giver bare det her, ved at differentiere den. Så når vi skal ned og løse ligningen hernede, f mærke x lige 0, så svarer det med andre ord til at løse ligningen 2 gange a gange x plus b lige 0. Og det her, det er en førstegradsligning. Man skal tænke på, at a og b er bare konstanter. Så vi skal have fundet x her. Så det første vi kunne gøre, det er, at vi kunne trække b fra på begge sider. Så vil vi jo få, at ligningen hedder 2ax lige med minus b. Så vi trækker b fra på begge sider. 2 gange a gange sammen, det er blot en konstant. Så for at finde x, så dividerer vi med 2a på begge sider. Og så får vi, at det giver minus b over 2a. Upti. Nu har vi faktisk fundet den her x-koordinat op, at den er minus b over 2a helt generelt. Så det vil sige, at vi har altså fundet frem til nu, at x-top, første koordinat til toppunkt, er minus b divideret med 2a, som det er overpåstået i toppunktsformlen. Spørgsmålet er nu, hvad er så y-top, altså den tilhørende y-koordinat? Og egentlig, som i vores kan man sige, helt specifikke eksempel fra en tidligere video, så er det her jo, x-top er nu en talværdi. Hvis a og b var tal, så er minus b over 2 er jo også et konkret tal. Og for at finde den tilhørende y-værdi, så vil man jo bare sætte den x-værdi ind i forskriften. Man kan sige, at det er reduktionsmæssigt lidt værre nu her med bogstavregning, men det er egentlig bare det, vi gør. Vi udregner altså y-top som ved at sætte x-top ind,
ved at sætte x-top ind i forskriften, som er andre ord, vi skal have udregnet f af minus b over 2a. Og det er jo, at forskriften hedder jo a x i anden plus b x plus c, så vi skal have sat tallet minus b over 2a ind på x's plads i den her. Så første skridt vil jo se sådan her ud. Sætter vi x værdien ind, minus b over 2a i anden, det var jo ax i anden, plus b gange x værdien, som var minus b over 2a, plus c. Og alt det her, nu går det simpelthen ren reduktion i det, det er simpelthen at prøve at regne videre på det her, og det er, kan man godt sige, algebraisk sådan en lille smule tungt, men jeg tror, jeg vil ikke forklare så meget, jeg kunne lige prøve at skrive mellemregningerne, hvordan de eventuelt kunne se ud. Bare ned, og så kan man selv lige prøve at sidde og overveje det. Men alt i alt skulle de gerne nå frem til, at de gav minus b, minus d, divideret med 4, undskyld. Så jeg kan lige prøve at bare lave, bare lige nedskrive, hvordan mellemregningen kunne se ud, og så kan man selv prøve at se, om man kan finde hoved og hale i det. Ja, så her er altså et eksempel på, hvordan mellemregningerne kunne se ud. Lidt afhængig af, hvilken rækkefølge man gør tingene i, men det er noget med at sætte på fælles prøvestreg, bruge prøveregneregler, potensregneregler osv. Det er der mange, der godt kan komme lidt ud at svømme i, men det er dybest set bare reduktion nu her, og alt i alt kan man vise, at man kommer frem til resultat, som kan opskrives som minus d over 4a, som det er påstået over i toppunktformen. Så alt i alt, ved hjælp af differentialregning har vi nu altså ført et bevis for toppunktformlen. Det var alt for nu. Tak fordi I kiggede med.